Elias,
Jakob, kom, kom! Sådan, Jakob, bliv ved! Godt! Godt, Jakob! Thank you.
Hvad med, Diego? Kom her frem, Diego. Frem og pres, Diego. Sådan. Skyd, skyd, skyd! Øj. Det er jo ikke der, Jørgen. Du rækker med frem. Diego, vågn op. Skal jeg gå falde ud? Godt, Jakob. Hugo!
Udfordrer. Godt, Jaks.